Nu skal I høre historien om Samson og Dalia. Samson var berygtet for at være så stærk, som hans hår var langt. Folkene i Gaza var bange for ham, da han for længe siden havde båret 2 soldater op på toppen af bjerget ved Hebron. Samson blev smask forelsket i en smuk, men snedig kvinde, der hed Dalia. En dag blev Dalia kaldt op af filistrene. De sagde til hende: Hvis du kan lokke ham til at røbe, hvor han har sine kræfter fra, og hvordan vi kan få magten over ham, så vi kan binde ham og uskadeliggøre ham, så vil du få 1100 sølvmønter. Dalia blev forblændet af alle de sølvmønter, hun kunne købe kjoler for. Og da hun var et lusket kvindemenneske, var det let for hende at sige ja til tilbuddet. En dag, da hun var sammen med Samson, og de lå og så Netflix and chill, spurgte hun: Du, Samson, jeg er en lille smule nysgerrig. Hvor har du alle dine kræfter fra, og hvordan kan man binde dig? Samson svarede: Hvis man binder mig med 7 friske oksesener, som endnu ikke er tørre, bliver jeg en syg svækling. Dalia gik igen op til filisterne og fortalte, hvad der kunne gøre Samson sygt svag. De gav hende de friske sener, som endnu ikke var tørre. Om natten gemte filisterne sig i deres kammer. Dalia bandt Samson med senerne, som hun havde fået besked på, da han var faldet i søvn. Dalia råbte: Filisterne er over dig, Samson. Men Samson sprængte senerne, som var det snore af sytråd, der kom for tæt på ild. Og hvor han havde sine kræfter fra, fik ingen at vide. Dalia sagde til Samson: Du har jo taget røven på mig og lovet mig op i mit åbne fjæs. Sig mig så, hvordan kan man binde dig? Samson svarede: Slap af, altså hvis man binder mig stramt med nye reb, som aldrig har været brugt før, bliver jeg den syge svækling. Næste nat gemte filisterne sig atter i kammeret, og Dalia bandt rebene om Samson. Igen råbte hun: Filisterne er over dig, Samson. Samson sprængte rebene om sine arme, som var de af tråd. Dalia blev vred og sagde: Løgner, du lovede at fortælle mig sandheden, din tart. Elsker du mig slet ikke? Dertil svarede Samson: Hey, rolig nu, tøsebarn. Hvis du fletter håret først til søjlen, så bliver jeg den syge svækling. Så sang hun ham i søvn og flettede hans hår fast til søjlen og sagde så til ham: Filisterne er over dig, Samson. Samson vågnede og rev flætningerne løs fra søjlen. Dalia sagde til ham: Hvordan kan du sige, at du elsker mig, når du ikke har tillid til mig? Nu har du narret mig 3 gange og ikke fortalt mig, hvor du har dine kræfter fra. Sådan pinte og plagede hun ham hver dag med sine ord, så han til sidst blev dødtræt og fortalte hende sandheden. Jeg har aldrig været til frisør, så hvis mit hår bliver klippet af, så mister jeg mine kræfter. Dalia var nu klar over, at han havde fortalt hende sandheden. Hun tilkaldte filistrene. Skynd jer nu at komme i oldingen. Han har fortalt mig sandheden. Filistrene kom, og de havde pengene med. Samme nat faldt Samson i søvn til Netflix and chill, og Dalia klippede hans hår af. Fra da af var Samson en svækling og havde mistet sine kræfter. Så råbte Dalia: Filisterne er over dig, Samson. Samson vågnede og tænkte, at han nok skulle slippe fra dem igen, som han havde gjort før. Desværre vidste Samson ikke, at Gud havde forladt ham. Men filistrene greb ham og stak øjnene ud på ham med en sygt skarp brødkniv. Filistrene førte ham ned til Gaza, hvor de lagde ham i lænker. I fængslet blev han sat til at snitte trækors med samme brødkniv, der havde frataget ham hans øjne. Men Samsons hår, der var blevet skåret af, begyndte at vokse ud igen. Filistrene holdt fest for deres Gud, men de manglede lidt underholdning. Derfor blev Samson hentet op fra fængslet, så de kunne grine af ham. Samson bad til Gud: Hey Gud, please hjælp mig en sidste gang. Giv mig min styrke tilbage. Gud var nice guy og gav Samson sin styrke tilbage. Tak Gud, du er min homie. Derefter væltede Samson søjlerne, der bar bygningens vægt. Alle, der havde grinet af ham, døde under søjlernes fald. Desværre røg Samson med samme vej. Tarveligt, Gud, tarveligt.